Der er langt fra de berømte catwalks i Paris og Milano til gaden i Aarhus, hvor billederne her er taget. Og så alligevel ikke, for det handler om mode, hvor helt almindelige danskere kan inspirere og skabe et modspil til modebranchen. Ja, skal vi spørge dem? Eller dem alle tre hver sig. De er altid beredt, øjet og linsen er indstillet, på jagt efter detaljen, det unikke og specielle i det helt almindelige. Jeg synes, det er et ønske om at lave modeformidling på en anden måde, til en anden målgruppe. Noget, som alle kan være med til at skabe og styre. Helle Rode Andersen og Mathias Vestergaard har en mission. På gaden i Aarhus finder de mennesker på vej hjem, på arbejde eller på café. Mennesker, der i hverdagen er moderne, på deres egen måde. Vi prøver ligesom at tage alle slags mennesker og ligesom at vise, at alle har noget unikt på en eller anden måde, i den måde, man vælger at klæde sig på, ikke? Snart 400 mennesker har stået model til projektet, som er et lokalt modespil til det globale modecirkus. Der er ikke nogen af dem, som går på catwalken, som selv har valgt, hvad de vil have på. Der er en eller anden, der har, hvor at i bybilledet, i gadebilledet, så er det nogen, som selv har valgt det i forhold til deres egen holdning eller deres eget humør. Alle modellerne ender samme sted. Ikke i bladene eller på podiet, men på hjemmesiden gademode.dk. Interesse, der har været for det, synes jeg, der tegner eller tyder på, at der er en interesse ud over de lukkede modekredse. Og modellerne, de kan lide at være med på moden og skabe den. Det er fedt. Også fordi jeg kender andre derinde, som har rigtig fed stil, så det er bare dejligt at være med, kan man sige. Det er jo en anerkendelse for, at man gør lidt ud af sig selv.